Tillykke med fødselsdagen. Tak. Nej, hvor siger du godt ud, Marie. Tak. Og i lige måde. Hej Marie. Hej. Det er Joachim og Erik, Cecilies kæreste. Hej så, Erik. Hej, hej. Altid, du kommer med. Ja. Tak. Hvordan går det på tegnestuen, Erik? Super. Jeg har lige startet et nyt stort projekt. Hvad laver du så, Joachim? Jeg er slagter. Har du så din egen forretning? Ja, jeg arbejder der bare. Nej, han ser vel nok sød ud, det må jeg nok sige. Jeg er rigtig glad for ham. Det er godt sød. Ja, hytten den er jo bygget af skovens træer. Nu kan man få sådan en her tiltændt i container fra Litauen. Hvor hver eneste bjælke... Hvor var det nu egentlig, du mødte ham? I fredags på Jazz House. Ej, det er simpelthen så lang tid siden mig og Erik, vi har været ude. Bjælkehytten kom jo oprindeligt fra Skandinavien. Men så blev den opdaget af Amerika og Canada. Hvor man videreudviklede den her elementære byggeform til enkelhed og intimitet og tilbage til naturen. Jeg bliver helt nostalgisk, når jeg sådan tænker på det. Erik er altså meget passioneret omkring det der. Du skal bare sige noget til ham, hvis det bliver lidt for meget, ikke? Skål. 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 Det er sørme flot med dit job der, Marie. Ja, der var faktisk 200 ansøgere. Men ja, de var åbenbart sikre på, at det skulle være mig. Du må være virkelig dygtig. Kommer forbi en eller anden dag til en kop kaffe. Ja. Hvordan går det egentlig med dig? Det er så spændende, at du er blevet selvstændig med egen butik og det hele. Det går da rigtig godt. Er der nogle gode jagtområder heroppe? Du går på jagt? Ja. Spændende. Jeg har jo taget mit gevær med. Ja, det er jo godt nok ulovligt her i Danmark, men jeg fik det for noget arbejde, som jeg lavede for en bekendt her for nylig, så det er sådan lidt... Hinanden allerhøjest lidt sig selv. Vi er vandringerne rigere. Og gælden er saneret for en stund. Ligegyldigt hvad du siger, er det kun ord, der kommer ud nu af min mund. Så nogen som os har jo brug for en kæreste. Og den kæreste jeg tænkte... Skulle være der. Hvad sker der? Nu har han taget det der våben frem. Du synger helt fantastisk. Synes du ikke, Erik spiller godt? Han er jo kørt hele vejen herop bare for at hilse på os. Okay. Marie er jo også helt vild med ham. Så er der lavkage. En gang jeg var på jagt i Polen, ikke, så lige pludselig så står der bare sådan en kæmpe stor bronzefarvet bjørn lige foran mig og kigger mig lige ind i øjnene. Ikke? Så mit hjerte det begynder bare at hamre helt vildt. Jeg kigger bare lige imod den, sigter lige bag ved forbenene, og så trykker jeg af. Og efter et øjeblik stillhed, ikke, så kommer der bare et
Den falder om, og så går jeg hen, og så skyder den lige i nakken. Så ånder den ud for sidste gang. Det er det lykkeligste øjeblik i mit liv. Sådan der, nu er den ladt, ikke? Hvad vil du? Vil du gerne holde den? Nej, tak. Prøv lige en gang at tage ladegreb en gang, og så skyd med den. Nej, tak, siger jeg jo. Du vil da hellere stå med den her, end sidde med guitaren, er du ikke det? Er du bange? Du vil bare ikke pege med den. Lige være for helvede. Jeg tror, vi går indenfor og spiser resten. Vi vil gerne have, hvis du lægger geværet væk. Det er jo bare et instrument. Ligesom guitaren, det er jo også et dejligt instrument, man sidder og hygger sig med. Den kan jo ikke slå nogen ihjel, vel? Jo, hvis man spiller rigtig, rigtig skidt, så kan det godt være, at der er nogen, der falder om. Jeg vil i hvert fald ikke slå et andet menneske ihjel. Hvad nu, hvis der stod en og sagde, hvis ikke du skyder mig, så skyder jeg dig? Vil du så ikke slå ham ihjel for at redde dit eget liv? Jeg vil ikke have et mord på samvittigheden. Hvad nu, hvis jeg står og truer med at skyde jer? Hvad vil I så gøre? Nu skyder jeg. Så gør du noget! Vil I gerne dø, eller hvad sker der? Vi vil ikke dø. Hvis ikke I slår mig ihjel, så skyder jeg jer.